Du skal finde dit hæfte og en blyant, dat skal Mikkel også. In dit klaslokaal zijn nergens schermen te vinden. Alle computers zijn opgeborgen in de kast. De school vond dat kinderen veel te veel voor schermpjes zaten. Eleverne sad og spillede og lavede andre ting, shoppede og var på ønskeskyen og alt muligt, som ikke har relevans for undervisning. Daarom begonnen ze hier 1,5 jaar geleden met een proef. Het digibord werd ingeruild voor zoonbord en laptops maakten plaats voor schriften. Jeg skrev Ersen her før, og nu skriver jeg Ersen her. Jeg synes, bogstaverne står mere tydeligt, og det er ikke noget sjus. De school staat in Denemarken, in de buurt van de hoofdstad Kopenhagen. Al 1,5 jaar werken alle leerlingen hier dus zonder hulp van schermen. En volgens leraren lijkt het schermloze lokaal kinderen echt te helpen. Ze zouden actiever meedoen in de klas en zich beter kunnen concentreren. Jeg synes, at eleverne er mere nærværende. De er mere til stede. Jeg har bedre kontakt til dem, og jeg ser deres øjne mere, end jeg ser deres pander ned mod en skærm. Ook schrijven ze nu vaker met de hand en ook dat vinden de kinderen fijn. Jeg kan egentlig bedre lide at skrive i hånden, fordi at jeg føler, at jeg har lettere ved at huske, hvad jeg skriver ned, og derved også sådan lære mere af det. Man lærer at skrive bedre med skrift, også stave til ord i stedet for på computer. Jeg synes, at det bliver i hovedet, man kan huske noget mere. En nog iets, de kinderen hebben ook meer contact met elkaar tijdens de pauze. Så sidder vi alle sammen og snakker til frokost og spiller noget kort eller spiller skak. Jeg synes, alle kan være sammen, og det synes jeg er rigtig fedt. Det har vi lært, fordi at vores computers er låst inde i skabet.